Vi er på Hørvævsmuseet på Krengerup Gods. Museet blev etableret og åbnet i 1994. Og historien er, at der i Tommerup, her uden for skoven, i starten af 1900-tallet blev etableret et hørskætteri, som sidenhen udvidede med et væveri. Væveren, der kom dertil, arbejdede på hørfabrikken i cirka 10 år og valgte så at starte sit eget væveri, Tommerup Væveri. Og begge virksomheder kørte indtil slutningen af 1950'erne. Tommerup Væveri var ejet af Kurt Rinkel, og i stedet for at lukke virksomheden fuldstændig, valgte han at tage nogle af vævene med sig op til Kolbjerg Gamle Skole i Vissenbjerg. Og her fortsatte han en vævevirksomhed indtil omkring 1970. Nu boede han på skolen og lukkede bare væveriet ved at dreje nøglen ind til vævene. Omkring 1990 der krydsede hans veje af en dame, der hedder Inge Smedegaard, som er meget interesseret i hør og hørforarbejdning, hørtekstiler. Og da hun hørte, at Kurt havde et hørvæveri stående hjemme i garagen, ja, så var hendes interesse tændt, og hun fik etableret en forening, Hørvævsmuseet. Man skulle finde egnede lokaler, og dem fandt man her på Krengerup Gods, hvor den gamle lystdriftsstald stod tom. Man lejede sig ind og fik Kurts væve flyttet herned. Siden er der kommet andre til, andre steder fra. I 1999 blev museet åbnet med endnu en fløj, og det var den gamle kostal, den gamle malkestal. Så i dag består museet af en café, hvor der er skiftende udstillinger sommeren igennem. Et udstillingslokale, hvor vi hvert sommer har en temaudstilling, en butik. Og så er der det rum, hvor vi står her, hvor vi har en udstilling af gamle håndvæve. Og den står der her lige bag ved mig, specielt interessant, en håndjakarvæv, som jo netop er den der forudsætning for alle maskinvævene nede i maskinhallen. Og så har vi selve maskinhallen med maskinjakarvævene fra Tommerup Væveri, en skæremaskine, og nede i bunden af lokalet demonstrerer vi, hvordan man kommer fra hørstrå til hørtråd. Derudover har museet nogle væve, som de har arvet efter en gammel væver, Ingeborg Mule Hemmingsen, der testamenterer sin væveskole her til museet. Og hver vinter holder vi vævekursus fra januar til april. Og i perioden fra efterårsferien, eller fra 1. oktober og indtil midt i december, har vi vævekursus for skolebørn, og vi holder et fagkursus om sommeren, i det vi også arvede Ingeborg Mules plantefarvenskursus, som vi har udstillet herude i et lokale bagved os. Et patronpapir som det vi har her, det består af 50 store kvadrater med 10x12 små tern i. Og når man så har fået hele mønstret ind på patronpapiret, så kan man gå herover til korthuggeren, og så kan man hugge kortene. Det giver nemlig 600 huller, og det er, hvad der kan være på et kort. Kortene bliver hugget på sådan noget meget kraftigt pap. Det er meget glat, og inden man begynder at hugge huller i det, er det vigtigt, at man får lavet vortehullerne, de 2 vortehuller, så kortene kan gribe fat i valsen på væven, og så de syhuller, som kortene bliver syet sammen med, som man kan se her på kortbordet. Når vi skal hugge kortene, så skal vi koncentrere os om en bestemt linje på patrontegningen. Nu vil jeg tage linje 80, og den starter med at have 3 hvide og en rød. Tæller jeg 1, 2, 3, 4 ned. Og så kan jeg trykke, og så bliver der hul i mit kort her ved af de her 2 steder. Og sådan fortsætter jeg hele vejen hen, og så har jeg lavet et kort. De besøgende får alle en guided rundvisning,
hvor de blandt andet får demonstreret, hvordan man i gamle dage forarbejdede hørn fra strå til tråd.